You take it out. Thank you.
sleep is improving. I do that sport. Yeah, I'm just not sure. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to Ja, men jeg har jo fundet sådan set, hvad jeg skal få, og bare ikke nok som kræver mig derinde. Det er, hvis du laver op på karakterne, så mister du lige pludselig ansigtet skulder og sådan noget. Det er helt enkelt. Ja. Nej, det ved jeg godt, hvad det er. Jeg har det for løbet. Ja. Ja, så gør den det ikke, men så udlægger du en anden ting på spillet. Det er, at så virker stemmen ud af hendes af øjnene. Nej. Men det skal jeg lige ind og tjekke noget andet nu her. Ja, ja, han sidder og spiller det der. Ja, det er fedt, Jonas. Det er det. Det er rigtig fedt derinde med modsene og sådan noget der. Jeg har også fundet en rigtig flot IMB, som bare enhancer spillet sådan en lille smule. Det gør jeg også. Ja, ja, ja. Det er en, det er det, du ønsker fra start af. Det er en mods-tab. Det er sådan set den eneste mod, du har brug for. Han kan ikke høre noget. Han siger, hvordan overhæver jeg dig?
marker. Look for a chance to take the lead. That's your best first section so far. Keep it going. Thank you.
hvad? Han siger, han skal i pit. Hvordan kan det være, at du kan høre mig, og du ikke kan høre mig? Så skal jeg være taleordet. Thank you.
Okay, mate, away you go. Thank you.
about to have a back marker. Blue flag will be out. Look for mistakes. See if you can get past the leader. Det betyder, at han må gerne køre ind i dig, og du må ikke køre ind i ham. Jo. Det ser vi ikke for.
til at få 60 runder.